havn, og så lejde os i havn. Ja! Wow! Jørgen, du skal have lavet en ny rumsterestang til næste år. Ja, der er godt trængt til noget maling. Nå. Nej, I skal måske lige have en... Skal vi have en sang mere? Ja, det skal nu trækker vi. Nej, det var ikke. Du kom ud noget før. Sig mig, I to, har I set Sluppen? Har den været hen i Brugsen? Hvor er den så kørt hen nu? Det ved jeg ikke. Hvor den kører hen her. Jeg var på jagt efter den, fordi... Men det var ikke nok, og så gik jeg ud af batteri, og de kom og vækkede mig, jeg var slet ikke klar. Må jeg lige få... Hvor kommer I fra? Vi kommer jo fra Brugsen, fordi vi har været hen og slå katten af tanden. Jeg vil hente batterier og sådan noget. Tusind tak. Jeg må ikke snakke, når jeg optager. Skal du op og køre, eller hvad? Det var dårligt, fordi vi skal have noget af landskabet med. Ja. Du får kun det der, hvis du holder kæft. Han er ved at tage Glæde for piger, men hvis skal du skal stole på mig. Det er fuldstændig sandt, når jeg siger, at mit hjerte det banker for dig. Og et for Susanne, Birgitte og Hanne, og Tove og Anne, og Molly og Lis. Jørgen, jeg tror lige, du skal finde noget dernede på siden. Der er noget, du skal finde. Det er jo Ja, lige der. Og Anne Merete, og Molly og Lis. Wow! Alle sømænd tager ud i det fjerne, men skal vide om natten, når jeg står ved roret og ser på din stjerne. Er altid en tanke hos dig, og lige hos Susanne, Birgitte og Hanne, og Tove og Anne, og Lissi og Kis, og Ude og Rita, Elise og Grete, og Anne Merete, og Molly og Lis. Hej. Alle sømænd er flot skændret. Du skal se, når jeg kommer i havn. På min arm er jeg smukt dekoreret. Tortureret er med at jeg står dit navn. Jeg siger Susanne. Og de siger Gis. Og uden at vide om natten, når jeg står ved roret og ser på din stjerne. Er du altid i tanken hos dig, og uden at Susanne.
og tis. Skål! Vi er nemlig hold! Højt humør! Vi skal eje os nu, men vi skal eje os nu. Kærtegnet pigerne og nu er det til at spise. Vi tager solo! Så skal vi have os en sang eller to. Og så skal Katinka og Søren til ro. Katinka, luk vinduet. Jeg er Monika Wiese. Arnerbæng! Nej da! En sømand har sin gang for mange på. Han er galt, han er. Det bruser på den gode. Det er godt offer dig for slummen. Så er der fisser i hjernen. Sådan det ud. Hold da filmer. Nu tømmer jeg dem, så er det slut med det. Det er meget ondt. Hallo? Måske der er kaffe? Så er du bare lige, Jørgen.